sumkurven. Vi bruger aldersfordelingen på Læsø som vores case. Man skal bruge den kumulerede frekvens, og derfor tager vi observationsintervallet og den kumulerede frekvens og kigger på det fra den hyppighedstabel, vi har lavet. Husk, at 37,9% for eksempel betyder, at der er 37,9% på Læsø, som er mindre end 50 år, eller yngre end 50. Når vi skal tegne vores sumkurve, så skal vi bruge de her observationsintervaller og den kumulerede frekvens. Vi skal have dem illustreret. Så vi tager x-aksen og laver til med de højere intervallendepunkter, og y-aksen med procenter op til 100. De højere intervallendepunkter, for eksempel har vi 10 her i den første, og derfor så skal jeg illustrere 10,6,7 som en lille punkt. Det er det blå her. Det næste er så 20,15,1. Det må være cirka der. Det tredje punkt, gentager jeg højere intervallendepunkt, det er 30,19. Det må være der, og jeg sætter prikker så fremdeles hele vejen hen. Det vil sige, at den kommer til at se sådan her ud. Vi mangler nu et punkt, som også skal med, ud over de højere intervallendepunkter. Og det er så at sige det første punkt. Her tager vi det venstre intervallendepunkt i det første interval. Det er jo altså 0. Og så afsætter vi punktet 0,0. Det illustrerer så at sige, at der er 0%, der er mindre end 0 år på Læsø. Det er jo rimelig logisk. Det næste, vi skal gøre nu, det er, at vi skal forbinde de her punkter med rette linjestykker. Det, at det er et ret linjestykke, vi forbinder med, det illustrerer, at vi ikke ved, hvordan aldersfordelingen i det enkelte observationsinterval tager sig ud. For eksempel ved vi ikke, hvordan aldersfordelingen er her mellem 50 og 60 år. Vi kan ikke vide, om de alle sammen inde i det her interval faktisk var 51. Så derfor antager vi bare, at de er ligeligt fordelt. Det gør vi ved at lave en ret linje. Så kommer figuren til at se sådan her ud. Så har vi lavet vores sumkurve. Og nu kan vi besvare eksempelvis spørgsmålet, hvor mange procent af beboerne er mellem 25 og 65 år. I så fald så skal vi jo ind og finde 25, og vi går op til kurven ud på y-aksen og aflæser, at 17% er altså 25 eller yngre. Tilsvarende går vi ud til 65 år, går op på kurven ud og aflæser, og der vil vi se, at 66% af beboerne på Læsø er 65 år eller mindre. Forskellen på de to tal, det er 49%. Jamen så må der jo være 49% mellem 25 og 65 år. Man kan også lave sin sumkurve i noget CAS-værktøj, Inspire eller for eksempel GeoGebra. Og her kan man se fraktilerne lidt mere præcist. Man kan tit beregne den med for eksempel to decimaler, 17,04 og 66,01, hvis det så er værd. Vi har altså gennemgået grupperede observationer, sumkurven. Man skal huske, at det er de højere intervallendepunkter, som man illustrerer. Og en sumkurve, det er en grafisk illustration af den kumulerede frekvens.